Et enkelt knaphul kan laves ved, at man strikker 2 ret sammen og slår om pinden. Når jeg så strikker på næste pind, så strikker jeg omslaget. Her strikker jeg det ret, fordi jeg strikker ret strikning. Men hvis man strikkede i rib og måske havde den i vrang, så skulle man strikke den vrang. Så får man et fint, rundt, lille knaphul.